is Jambo. My name is Dixon Kasioki. When I grow up, I want to be an engineer. You need a cloth. Oh, super. Peter. Hej, jeg hedder Brian Mathiasen, og jeg driver børnehjemmet Upendo Children's Home i Mombasa i Kenya. Julen står for døren, og derfor vil jeg gerne opfordre dig til at bidrage i vores sag i Mombasa og støtte børnene på Upendo. Dit bidrag gør en kæmpe forskel for børnene og deres fremtid. Og husk, at donationen går ubeskåret til Upendo. Og så vil jeg gerne takke alle for jeres indsats i dette år og ønske jer en rigtig glædelig jul og et godt og lykkebringende nytår. Tak.